Jakob Poulsen, ny assistenttræner i Viborg. Velkommen til først og fremmest. Du har haft første træningsdag. Hvordan er du blevet modtaget? Jamen først og fremmest tak. Det har været en god dag, synes jeg. Det har været dejligt at være på banen og møde både de nye trænerkollegaer og spillerne og ja, og alle andre i klubben. Så det har været en super sjov og spændende dag. Hvorfor er Viborg et attraktivt sted for dig at starte din trænerkarriere? Jeg synes, man har gang i noget rigtig spændende her i Viborg. Jeg synes, man har en klub, som virker til at have styr på sagerne. Og så synes jeg også, at det, at man spiller en attraktiv form for fodbold, og så selvfølgelig også spiller med i toppen af første division, det er selvfølgelig også noget, der gør det interessant. Så jeg synes, der var flere ting, som gjorde, at det her det var et rigtig, rigtig spændende sted at starte. Og du har jo en lang og flot spillerkarriere bag dig med udland og landshold osv. Hvad for nogle ting skal du bidrage med som træner? Jeg skal jo bidrage med den erfaring, jeg har fra spillersiden, hvis man kan sige sådan. Og så selvfølgelig de ting, jeg synes, jeg har lært undervejs som spiller. Men samtidig med det, så skal jeg selvfølgelig også lære en masse af de andre trænere og suge til mig og se, hvordan de gør tingene. Og forhåbentlig kan jeg blive en endnu bedre træner så. Og så lige til sidst et spørgsmål, som du sikkert får et par gange her. Du har også en fortid ude vestpå. Nu står du med kløveren på brystet. Hvilke overvejelser har du sådan gjort dig omkring den del? Jamen for mig at se, så er det her det er min nye karriere, og der synes jeg bare, at Viborg det var et spændende sted at starte der, og så derfor blev det et valg af Viborg, og det er jeg utrolig glad for. Jeg glæder mig virkelig, virkelig meget til at komme endnu mere i gang.